Nå, drenge, vi er klar til en lille juleudfordring her. Som I kan se, der er ikke, der er ikke noget drik til jer. Til gengæld så er der masser af pebernødder i kop på bordet. Ja. Det handler om, hvem der kan have flest pebernødder i munden på samme tid. Hvem er favoritter af jer? Vestergaard. Jeg melder pas på den. Okay. Vi pakker lige. Start bare med at bide. Nej, ikke. To. Tre. Stor sejr, Vester. Ja. Hvad siger du, H.C.? Tak for gangen. Ja. Hvad siger du til hans præstation? Jeg synes faktisk, det er lidt ulækkert. Men flot. Mm. Jeg er også glad for at vinde i sneen her. Glædelig jul!